Jeg siger, det er jo så vores store også generalprøve i dag i forhold til de her julefrokoster og nytårsmenuer, og som I kan lide det, så det er lækkert at få nogle tilbagemeldinger fra jer. Så laksen og tunen og fasolien og lomoen. Og jeg har stort set kun sat krydser i fremragende. Det har været rigtig godt. Jeg har smagt noget varmrøget laks og noget varmrøget laksemusse, som altid er et hit hos mig. Jeg er rigtig glad for laks. Men udover det, så har jeg også fundet lomo, som jeg synes er fantastisk på. Jeg har aldrig smagt det før, men det var positivt. Jeg har fået lidt af det hele, oksemørbrad, ølmejnede svinekam, skinke, alle grøntsagsretterne, alle salaterne var fantastiske. Og vi har allerede besluttet os nu her, at vi skal have det menu her til jul, så det glæder os til. Jeg har smagt på ølmejnede svinekam, og den var lækker. Oksemørbrad, den var super lækker. Og så har jeg smagt på ribbenstein, den var også super lækker. Og en lækker sovs. Og salater. Der har jeg vintersalaten, den var dejlig. Og spinatsalaten, den var super dejlig. Så vi glæder os til desserten. Citronkagen og blåbærkagen og det lille stykke chokoladekage. Hvis du kan ikke huske, hvad det er. Hvad smagte det? Det smagte fantastisk. Den, jeg synes var helt suveræn, det var den der symfoni med krumpel og med chokolademus. Det var super. Føler du dig inspireret af det, du har set? Gå ind på min hjemmeside og kig på slagtersangenberg.dk. Du bliver på Facebook. Du kan ringe, du kan give mig en mail. God jul og godt nytår. Overordnet så synes jeg, det er fantastisk. Og helt klart noget, jeg godt kunne finde på at bestille til et arrangement. Arrangementet generelt var godt, og jeg kan være fuldt klar. Det er et godt anbefale til en nytårsaften med det gode champagne til. Det lurer godt ned i fars mave.